Osprey Exos 55 Pro er Ospreys nyeste udgave af deres lette Exos-serie af vandrerygsække. Kommer også i en kvindeudgave, Enya, som er ret lig herreudgaven Exos, som jeg står med her. Selvfølgelig en 55 liters rygsæk. Man kan se noget, der kendetegner den her rygsæk, er det her trampolin mesh bagpanel her, som sikrer god ventilation. Det er også noget, Rasmus, som har været vores tester på rygsækken, har bemærket her. Har nogle ret gode polstrede skulderstropper her. Og så hoftebælter her, let polstring. Det er også fordi, at det er en letvægts rygsæk, vejer lige under kiloet, den her rygsæk her. Og er altså også lavet til at bære relativt let. Når man er meget over de der 10 kilo der, jamen, så begynder man altså at kunne mærke vægten her mere, end man ville med en tungere rygsæk. På hoftebilledet her er der også 2 lommer. Det er ellers noget, Osprey på et tidspunkt har været væk fra i den her serie, men det har de så taget op igen. På den ene side her, højre side, er der en lynlås lomme. På den anden side her er der en åben lomme med sådan en elastik heroppe i toppen. Og det kan man jo bruge til mobiltelefoner og snacks og hvad man nu ellers har lyst til at bruge det. På siden her er der nogle stretch mesh lommer, som man kan både komme ind i fra toppen her, men også fra siden her. Og der er også sådan en lille snor her, som gør det lettere at få sin vandflaske, som man kan have her på siden. Og på bagsiden her har vi også sådan en stor lomme her til ens regntøj, eller hvad man nu har lyst til at putte i. Der er der altså rigtig god plads her i de her lommer her. På toppen her har vi så sådan en ret klassisk toplomme her, som kan tages af, som det kan på en del andre Ospreys rygsæk med en stor hovedrum her med lynlås. Så indenunder har vi så sådan en lille jakke her, man kan tage ind over, så hvis du har taget den her af, så har du stadigvæk noget heroppe. En anke, som Rasmus, vores tester her, man kan altså ikke tage den her af. Så når man både har toplommen og den her på, kan den godt være lidt irriterende, den her komme lidt i vejen nogle gange, når man skal ned i hovedrummet hernede. Nede i hovedrummet, der har vi sådan en lomme her til ens væskeblære. En enkelt anden anke, vores tester Rasmus her har over for rygsækken, er, at der altså ikke følger et vandtægt overtræk med, som vi ser på nogle andre rygsække, f.eks. nogle andre Ospreys modeller. Så det gør altså, at materialet her, selvom det er let vandafvisende, så suger det altså en del vand, når man skal ud og købe sit eget rygsæk overtræk, og det kan altid være en god idé at have noget vandtæt indeni også til at pakke sin genstand i, der vandtæt indeni. En enkelt anden ting, som Osprey også har på nogle af deres andre rygsæk, de har det her vandrestavebæresystem Ergopull, som de kalder det. Det er der altså ikke inkluderet på den her. Jeg kan godt sætte det på, men det er altså ikke sådan umiddelbart medfølgende her. Så det kunne man også godt savne lidt, så man har sådan den der mulighed for hurtigt at sætte sin vandrestave på plads eller tage den frem igen. Alt i alt en rigtig fin, let, velventileret rygsæk med et godt bæresystem, som altså er til de lettere ture, hvor man ikke bærer alt for meget, men så vil man jo også tage en større rygsæk med nogle gode features, der gør, at man har sit grej sådan relativt tilgængeligt, men også med nogle små mangler i forhold til, at der er måske nogle ting, man godt kunne fjerne og sådan lidt forskelligt andet. Så et rigtig godt produkt. Vi ender på 8 ud af 10 her, og en stor anbefaling herfra, hvis man er på markedet efter en letvægts rygsæk til de her længere vandreture.